Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra FitFlop. Her har vi fat i en super smart slippers, lige til at stikke i med to remme. Det er ligesom om det er flettet den her skinrem, der er øverst, og hernede sidder der sølvringen. Jeg skal lige prøve at tage den tættere på, så I kan se flettet her. Sandalen her rummer godt i bredden. Der er god plads både den ene rem og den anden rem her, og så er den jo lavet på den her lækre sål med den røde cirkel, der hedder Micro Wobble Ball. Den er lavet så formet sådan, at foden, vægten på foden bliver fordelet anderledes, så man ikke bliver så træt i fødder og ben at have på. Så er den meget let, den er stødeabsorberende og skøn at have på. Husk, den er bred og stor i modellen. Det er en god idé lige at imprænere remmene inden brug, så man beskytter skinnen og plejer dem. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.